Dirigeret af Bernadotte Wilkinson. Goddag, Bernadotte. Ej, hvor er det dejligt at være her. Goddag og god aften, og hvor er det fantastisk. Og I er kommet alle sammen. Er I glade i dag? Hvor er det godt. Og ham, der sidder her, han er simpelthen også så glad. Er det ikke også rigtigt? Er det ikke også rigtigt, Bjørn? Du er meget glad? Hey, Bjørn? Du er da ikke faldet i søvn eller noget? Ved I hvad? Jeg tror, I må hjælpe mig med at vække bjørnen Bjørn. Jeg siger 1, 2, 3, så siger I, Bjørn, vågn op. Skal vi prøve? Vi prøver en gang. Orkester, I må også gerne være med. Vi prøver. Er I klar? 1, 2, 3. Bjørn, vågn op! Ja, det var godt. Sådan. Skal vi se, om det har virket? Er du vågen nu, Bjørn? Nej. Vi bliver nødt til også at have alle de voksne med. Det skal ikke kun være børnene. Er det ikke også? Også de voksne i orkestret. Godt. Er I klar? Og dirigenten. Er I klar? 1, 2, 3. Bjørn!
sådan skal vi ikke spille en fanfare, for nu er Bjørn vågen. Giv ham en stor hånd. Og Bjørn, han er simpelthen så glad for at være her på Færøerne. Og han kan også godt lide at vinke, og I må gerne vinke, hvis I har lyst. Så bliver han meget glad. I må også gerne vinke. Ja, sådan. Godt, og Bernhard, du må også gerne vinke. Ja, det var fint. Sådan. Og så kan Bjørn også godt lide, når jeg spiller en lille sang. Er det ikke også rigtigt, Bjørn? Jo, det var godt. Jamen ved du hvad, så tager vi den her, som altid har været med i Sigurds bjørnetime. Her er vi igen, sæt dig ned min ven, for nu det Sigurds bjørnetime. Lampen den er tændt, og Bjørn han venter spændt, for nu det Sigurds bjørnetime. Rejse grammofonen venter på, jeg trykker start. Og rundt i hele salen her er publikum parat, så alle ting kan ske. Prøv nu selv at se, for nu det Sigurds bjørnetime. Så må I gerne klappe med. Hey, sig mig lige en gang, er det ikke som om orkestret spiller? Ikke? Hvorfor tror I? Bernardur, du måste dirigere. Ja, det må være derfor. Hvis du prøver at dirigere, så går det nok bedre. 1, 2, 3, ja, sådan. Skal vi give dem en hånd? Ja! Ja, giv ham en hånd. Sådan. Så må I gerne synge. Her er vi igen. Sæt dig ned, min ven, for nu det Sigurds bjørnetime. Lampen den er tændt, og Bjørn han venter spændt, for nu det Sigurds bjørnetime. Hele vores orkester venter på, vi siger start. Og rundt i hele salen her er publikum parat, så alle ting kan ske. Prøv nu selv at se, for nu er det Sigurds bjørnetime. Færøernes Symfoniorkester. Sådan. Ej, hvor dejligt. Sig mig engang, kender I egentlig godt instrumenterne i symfoniorkestret? Altså, jeg mener ikke, om I kender dem, der spiller. Jeg mener, om I kender instrumenterne. Gør I? Hvad kender I for nogle instrumenter? Violin. Ah, men det er også et fantastisk instrument. Ved I godt? Prøv lige at holde violinerne op. Lad os lige prøve at se, hvordan violinen ser ud. Violin er et fantastisk instrument, og en violin kan for eksempel spille musik af Johann Sebastian Bach.
Sådan. Giv en stor hånd til violinerne. Så har vi lige ved siden af violinerne, der har vi nogle andre, der er lidt større end violinerne. De hedder bratscher. Skal vi lige prøve at se bratscherne, hvordan de ser ud? De ser nemlig sådan ud. Det er næsten som violin, bare lidt større. Og en bratsch har en lidt dybere klang. Prøv selv at høre. Sådan, skal vi klappe af bratschen. Så har vi den helt store her. Eller i hvert fald, der er jo en, der er endnu større, men endnu større, den hedder en cello. Og den er så stor, den står på en pind. Man kan ikke rigtig sådan have den her på skulderen. Prøv lige, om man kan, hvordan, hvis man skulle have den på skulderen og spille på. Det går ikke rigtig vel. Ej, det dur ikke. Men hvis man har den på en pind, på jorden eller på gulvet, så kan den lyde så smukt. Ja. Celloerne! Nå, nu kommer vi til det allerstørste strygeinstrument. Hvad tror I sådan en hedder? Ja, hvor er du dygtig. Skal vi ikke klappe af ham, der vidste det? Det er rigtigt. En kontrabas. Og den kan spille dybe toner. Ja. Prøv selv at høre. Ja. Kontrabasser! Tilsammen hedder alle de her instrumenter strygere, fordi man stryger på dem. Så er der også blæsere. Og blæserne kan man dele op i to grupper. Der er træblæserne. Skal vi lige prøve at se træblæserne? Kender I nogle af træblæserne? Der er for eksempel fløjten. Skal vi høre en fløjte? Hvordan den lyder? Den kan lyde sådan her. Ja. Flot. Så har vi den lige ved siden af. Og I kan se, den er sort. Det er fordi, den er lavet af lakrids. Ej, det er den ikke. Den er lavet af træ. Det er derfor, det hedder en træblæser. Den hedder en obo. Hør, hvor smuk den lyder. Ja, sådan. Obo. Okay, så har vi klarinetten. Så klarinetten. Så mangler vi en træblæser, og det er den helt store. Den hedder fagot. Prøv lige at høre. Skal vi give en stor hånd til fagotten og til alle træblæserne? Okay.
Okay, nu skal vi have alle messingblæserne op at stå. Alle messingblæserne. I kan godt se, der er også 4 forskellige. Der er horn herovre, og et horn kan også bruges som en hat. Men det kan også spille musik fra en kendt film. Kunne I høre, hvad det var for en? Ja, det var Pippi. Giv en stor hånd til hornene, det er nemlig rigtigt. Så har vi trompeterne. De står der og er rigtig, rigtig flotte, og de kan også spille flotte toner. Hør selv. Så er der et instrument, som man kan trække i, så det siger... Det hedder en trækbasun. Hør selv. Sådan. Og så har vi endelig den kæmpe store derhenne. Hvad tror I, den hedder? Det rimer på Cuba. Tuba! Prøv lige at høre. En stor hånd til tubaen! Og endelig, sidst men ikke mindst, har vi alle dem herovre. Det hedder slagtøj, og de vil nu spille en symfoni, som hedder Slagtøjssymfoni nummer 1. Værsgo. Sådan. Giv en stor hånd til alle slagtøjsspillerne. Hvor er det dejligt at se jer alle sammen til koncert her sammen med Færøsk Symfoniorkester. Se, nu er det jo sådan, at vi skal til at spille en sang, der hedder Symfo 1, 2, 3. Og jeg tror egentlig godt, I kan lære at synge den sang. Kan I ikke det, tror I? Den er ikke så svær. Det, man skal synge, det er Symfo 1, Symfo 2, Symfo 3. Symfo 4, Symfo 5, Symfo 6. Symfo 7, Symfo 8, Symfo 9. Orkestret, det kan vi lide. Det kan I sagtens synge. Bernadotte, er du klar til at dirigere? Hvad? Har du et problem, Bernadotte? Nej, har du mistet din dirigentstok? Nej, jamen så kan vi jo ikke spille. Bernadottes dirigentstok er væk. Og jeg kan faktisk heller ikke spille, fordi jeg mangler mine noder. Hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre? Nej, ved I hvad? Jeg har en god idé. Jeg kender en, der kan løse alle problemer på hele Færøerne. Jeg ringer lige til ham. Ja. Ved I, hvem det er? Sådan. Ja, lad mig se en gang. Det er nemlig klovnen Bubu. Han kan løse alt muligt. Hallo? Bubu? Ja, hej. Hvad siger du? Nå, ligger du og tager solbad i frostvejr? Ja, nej, men prøv at høre. Bubu, vi har et stort problem, fordi Bernadotte, han har mistet sin dirigentstok, og jeg har mistet mine noder. Vil du gerne komme og hjælpe os? Er det rigtigt? Okay, jamen ved du hvad, jamen, vi er glade. Du er på vej. Ej, hvor er det godt. Jamen ved du, jeg er sikker på, at alle de klapper, når de ved, at du er på vej. Ja, vi ses lige om lidt. Han er på vej. Fantastisk. Han er på vej.
Bubu er på vej. Men ja, se, der kommer han. Giv ham en stor hånd. Hej, Bubu. Ej, var det godt, du kom. Men vi kan slet ikke spille, fordi Bernadotte mangler sin dirigentstok, og jeg mangler mine noder. Ja. Det var godt. Men mangler du en dirigentspind? Kuffert. Nå, så før der løjter her. Det er spændende, om han kan hjælpe os. Ja, så lad os. Hør nu her. Den er jo alt for stor. Bernadotte, prøv lige at se, om du kan da ikke dirigere med den her. Kan du det? Prøv lige en gang at se, om man kan dirigere med den dirigent. Det går jo ikke. Nej, du må ikke slå på musikerne. Nej. Hør her, det går ikke. Vi er nødt til at se, har du ikke en, der er mindre? Den er alt for stor, den her. Det går simpelthen ikke. Vi må se, om ikke vi har en mindre. Jo, derfor er jeg ved om at finde Ja, så lad os. Man kan jo ikke dirigere med sådan en lille bitte stok. Altså, der er jo ikke nogen i orkestret, der kan... Ja, men Sigurd, er det noget luigt i orkester? Nej, det går ikke. Ved du hvad? Vi skal bruge en cirka på den her længde. Har du det? Altså en dirigentstok, der sådan er cirka den rigtige dirigentstokkelængde. Så fald, jeg finder har du det? Jeg holdt jeg en her. Jeg får se en gang. Nej, det duer heller ikke. Nej. Bubu, vi skal bruge en rigtig dirigentstok. Ja, okay. Ellers så går det simpelthen ikke. Kan du hjælpe os, eller kan du ikke hjælpe os? Meget, meget spændende, om det lykkes at få den rigtige dirigentstok på banen. Lad os se, hvad der sker. Ja! Hurra! Men Bubu, jeg har også mistet min musik. Har du nogle noder, jeg kan spille efter? For ellers så kan jeg heller ikke huske den der. Jeg kan ikke huske, om det er symfo 1, symfo 2, symfo 3, eller om det er symfo 7, symfo 3, symfo 5. Har du noget? Nej, det går ikke det der. En rigtig nodebog. Nu må vi i gang. Okay. Har du nogle noder? Det skal være en rigtig noder, ellers så går det simpelthen ikke. Ja! Hurra! Ja, det er lige præcis den rigtige, den her. Ja, det ser godt ud. Ja. Sådan. Ja, så det er godt ud? Ja, du ser også godt ud. Ja, se hvad? Nu kan vi endelig spille den. Her kommer symfo 1, 2, 3, og I må endelig synge med. Nu skal vi bare finde ud af, hvad for et instrument skal starte. Først skal vi Først skal vi jeg ved ikke rigtigt. Violin. Måske... Her smeden. Måske skal det være... Lad os Hvem synes I skal starte? Først skal vi Hvem skal starte? Lad mig høre. Hvem skal det være? Så det her. Jo. Hvem? Nej, nu ved jeg det. Det skal selvfølgelig være trompeterne. Ja! Værsgo. Sådan. Yes. Er I klar til at synge? Også dig, Bubu. Yes. Symfo 1, symfo 2, symfo 3. Symfo 4, symfo 5, symfo 6. Symfo 7, symfo 8, symfo 9. Orkesteret, det kan vi lide. Der er trompeter og basuner, der er fløjte, der er horn. De kan lyde som en dejlig sommermorgen. Der er bratsch, og der er cello, violin og kontrabas. Og et kæmpe stort klaver, hvis der er plads. Symfo 1, symfo 2, symfo 3. Symfo 4, symfo 5, symfo 6. Symfo 7, symfo 8, symfo 9. Orkesteret, det kan vi lide. Der er obo og klarinet, og de kan spille ganske let. Eller vine, som man vågner med et spjæt. Der er fagotten, der kan lyde som en færge, hvis den skal. Og en tromme, der kan give et ordentligt knald.
Symfo 1, Symfo 2, Symfo 3. Er I med? Symfo 4, Symfo 5, Symfo 6, Symfo 7, Symfo 8, Symfo 9. Orkester, det kan vi lide. Der er skønne xylofoner, der er en harpe, som er stor. Den er tungere end onkels skrivebord. Der er en tuba, der kan fyldes op med 17 liter vand. Og nu spiller den det dybeste, den kan. Ja, skal vi klappe af tubaen? Symfo 1, Symfo 2, Symfo 3. Go! Symfo 4, Symfo 5, Symfo 6, Symfo 7, Symfo 8, Symfo 9. Orkester, det kan vi lide. Der er en dygtig dirigent. Han står og svinger med sin stok. Han bliver ved indtil han synes, at nu er det nok. Han giver tegn til sit orkester. Nogle er store, nogle er små. Hvis han stopper, går musikken helt i stå. Symfo 1, Symfo. Nej, hvad? Hvad nu? Hvad nu? Bernard, du er til koncert inni, Bernard. Leverpostej. Ost. Leverpostej. Ost. Bacon. Bacon? Brei. Jeg kunne også have en bison. Prøv at Bernard, vi er midt i koncert her, og du er nødt til at ringe om det her leverpostej senere. Det går simpelthen ikke. Altså, kan vi ikke aftale, nu siger du 1, nu har vi jo fået dirigentstok og noder af Bubu, så hvis du nu siger 1, 2, 3, så synger alle børnene. Er det ikke rigtigt? Godt! 1, 2, 3, Symfo 1, Symfo 2, Symfo 3. Sådan, kom nu! Symfo 4, Symfo 5, Symfo 6, Symfo 7, Symfo 8, Symfo 9. Orkester, det kan vi lide. Orkester, det kan vi lide. Færøernes Symfoniorkester! Bernard Wilkinson! Og klovnen Bubu! Nå. Men Bubu? Hvad? Hvad er det? Jeg var njosa. Nej, Bubu! Det går ikke! Du kan ikke komme med store, grimme underbukser. Sig mig lige, Bubu, hvorfor har du en kuffert med, hva'? Hvorfor har du din kuffert med? Jeg hadde lagt mest til hvor det er kufferstet vi. Hva bruker man å kuffert? Til å ferast vi. Er det negativt som vi ferast nærkant vi? Er det negativt som vi ferast i Fyrjon? Og i negativt som vi er i Danmark? Og i Legoland? Det er cool. Jeg er også i Hundaland. Men Bubu, Ja. ved du, hvor jeg har været? Jeg har rejst utrolig meget. Ja. Jeg har været i Klaksvik. Og så har jeg været i Klaksvik igen. Wow. Og så har jeg været i Klaksvik for 3. gang. Og Jeg så- har rejst utrolig meget. Rekna i dag? Ja. Ja. Og ved du, hvor jeg også har været? Jeg har også været i Rusland. Det er Højmsens største land. Ja. Helt over til Vladivostok. Ja. Og dengang jeg var i Rusland, der skrev jeg et stykke musik, som vi vil spille med symfoniorkestret, og det hedder Russia. God fornøjelse.
Sigurd Barrett. Sigurd. Ja. Nu halte jeg at orkestret er ordentlig trøtt med. Ja. Og ved du hvad? Jeg elsker at spille her. Jeg synes, det er så dejligt. Så jeg har faktisk fået lyst til at spille et stykke for klaver. Ja. Uden orkester. Er det okay? Ja, ha? Jo. Ha? Det er solo-klaver. Ja. Jo, det er et fantastisk stykke. Bernard, han er jester her på en Ja, det er... Jeg lover jer for det. Altså, det er meget, meget, meget fint. Det er komponeret specielt til at spille uden orkester. Det hedder Sigurds klaverkoncert nummer 1 uden orkester. Så. Ja. Bernadur, du måst ikke dirigere. Okay? Ja. Det er fordi, hvis han står og dirigerer, ved I hvad så? Så spiller orkestret. Så hvis jeg sikrer mig, at han ikke dirigerer, så spiller de ikke. Super smart. Godt. Du har forstået? Bernard, du fru Ikke dirigere. Pausa. Godt. Dirigerer jeg han? Hej. Dirigerer jeg han? Bernardur, har du ikke forstået det her? Du må ikke dirigere. Okay, du skal stå helt busestille. Ja, lige så stille. Lige så stille. I holder øje, okay? Ja. I siger til, hvis han dirigerer. Okay? Godt. Så tager vi den forfra nu. Godt. Her kommer klaverkoncert uden orkester. Ha. Hej. Dirigerer jeg ham? Bernhardur, prøv lige at komme her. Nu skal du se en gang. Hvis jeg tager en god idé. Hvis du nu går herud og får en lille kop kaffe, så... ja, skal vi give ham en hånd? Bernhardur Wilkinson. Ja, så var der. Ja. Godt. Yes. Nu er jeg sikker på, at orkestret ikke spiller, for nu er Bernhardur gået ud og drikke kaffe. Sådan. Det var godt. Ha. Så. Nu skal det nok blive bedre. Sådan. Det var straks meget, meget bedre. Dirigerede han?
Nej! Slut! Slut! Men er du nu chatter? Nu er du Imran. Han vet du konsert og du... Okay. Så tager vi den sidste akkord sammen, så er vi gode venner. Ja! Færøernes Symfoniorkester! Bernhard Wilkinson! Nu vil jeg gerne spille en boogie-woogie. Kan I godt lide boogie-woogie? Det er en helt særlig boogie-woogie. Nu skal I høre en gang. Det her, det kalder man langsom boogie-woogie. Om et øjeblik, så skal jeg bruge jeres hjælp. Både publikum og orkester. Fordi så spiller jeg... Og så skal I alle sammen sige, hey! Er I med på det? Vi prøver en gang. Godt. Alle skal være med. Lige så højt I kan. Okay. 1, 2, 3. Ja, det kunne I godt sige højere, og der var 5 deroppe, der ikke sagde noget. Vi prøver lige igen. Er I klar? 1, 2, 3. Ja, altså. Var der nogen, der lagde mærke til, hvad der skete? Jeg speedede op til dobbelt tempo. Ja, tak. Og den her gang vil jeg kun have herrerne, kun mændene og drengene til at sige, hey, er I klar? Kom så, drenge! Okay, 1, 2, 3! Ja. Den her gang, mine damer og herrer, boogie-woogie, dobbelt tempo. Ja, jeg spiller live, det er ikke nogen DVD eller playback eller sådan, altså bare lige så. Ja, tak. Og den her gang vil jeg gerne kun have pigerne, damerne og måske et par enkelte herrer i falset til at sige hey. Okay, er I klar, piger? Så er det nu. 1, 2, 3. Den her gang, mine damer og herrer, tempo. Og den her gang vil jeg gerne have alle, som synes, det er fantastisk at være her i Nordens Hus, om at sige hey. Er I klar? Alright. 1, 2, 3. Verdens hurtigste boogie-woogie. Og den her gang vil jeg gerne have alle til at sige hey, så højt I kan. Alright. 1, 2, 3.
Oj! Känner det hända? Känner det som cyklar? Det är vuxna, känner det som cyklar? Cykla nu, kom nu! Är vi vera via, du vill vera via, cykla nu! Kjolmen upp av höjden så färra vi där, cykla nu! Till låsen gör vi! Är vi vera via, du vill vera via, cykla nu! Kjolmen upp av höjden så färra vi da en tur. Wow! Solen skiner och väcker gott. Kjolmen har höjden som där flott. Och det där räknar det orntjidger. Tävera spruttar då i haven ägva fel. Kom nu! Cykla nu! Kom nu! Är vi vera via, du vill vera via, cykla nu! Woo! Är vi vera via, du vill vera via, cykla nu! Kjolmen upp av höjden så färra vi da en tur. Samma vi gå och vin och är gott. Hedda är tä och I glädjer mig mest. Händerna är rörig och kjolmen upp av. Tracka av pedalerna så färra vi då fra. Yeah, yeah! Cykla nu, kom nu! Är vi vera via, du vill vera via, cykla nu! Woo! Är vi vera via, du vill vera via, cykla nu! Kjolmen upp av höjden så färra vi da en tur. Varsågod! Cykla nu! Är vi vera via, du vill vera via, cykla nu! Kjolmen upp av höjden så färra vi da en tur. Titta, kom nu! Är vi vera via, du vill vera via, cykla nu! Hej! Du vill vera via. Och till er dåligt, jag tycker kjolmen har ett ordentligt klapp, kom nu! Clownen Bobo! Clownen Bobo, giv ham en kæmpe stor hånd! Sigurd, Ja, jeg så maur nu. Jeg vil oppe siden klokka 6 I morgen. Jeg er så maur og trøtter at jeg har nesten hva for å sove. er det rigtigt? Ja, og jeg sank øysene skøfte alt. Ja, men ved du hvad? Så har jeg en god idé. Fordi jeg har nemlig lavet en sang, som hedder Vi skal sove nu. Og vi er så heldige, at der er en, som har oversat den til færøsk. Wow. Herinde. Han er her I aften, er det rigtigt? Er han Det har jeg hørt. Enten er han her ikke, eller også er han meget genert. Er han her? Kan han sige det? Han sidder herovre. Ja. Vi har spillet den hele ugen. Vi har haft, når vi er færdige I morgen, 13 koncerter. Så har vi spillet for næsten alle Færøernes børn. 4-5.000 børn har vi haft inde. Og vi har sunget den her hver eneste gang. Og jeg er dybt taknemmelig over den her oversættelse. Så nu synger vi den. Og tusind tak. Og hvis I kender den, må I gerne synge med. Hvis I ikke kender den, så bare syng alligevel. Her kommer den. Nu solen færen og I sång. Nu svønner kommen av drøm. Du skal sova nu, så kroppor du fær fri. Nu I natten tekur vi. Men I morgen hender så tæt at du hever føyengarden. Du må sova du, så kroppor du fær fri, og så du kan synja vi.
sanje fejra vi tær. At du hever føingar der. Klem og gav og regn, djeva vid som kærløgstegn, tøy vid elska til sonne. Giv ham en kæmpe, kæmpe stor hånd. Tak for også. Så skal vi have alle op at stå. Også orkestret. Op at stå. Op Og at nu er det stå. klovnegymnastik. Vi rida klona fimloj och rista händerna. Hallå! Vi rida händerna. Vi rista händerna. Vi ger klona fimloj och rista händerna. Vi rista tär och hoppa så fram. Hallå! Yes! Vi ger klona fimloj och rista armarna. Hallå! Vi rista armarna. Woo! Vi rista armarna. Vi ger klona fimloj och rista armarna. Woo! Vi rista tär och hoppa så fram. Så där fötterna! Vi ger klona fimloj och rista fötterna. Hallå! Vi rista fötterna. Vi rista fötterna. Vi ger klona fimloj och rista fötterna. Vi rista tär och hoppa så fram. Och så där böjnen kom! Vi ger klona fimloj och rista böjnen nu. Rista böjnen nu. Rista böjnen nu. Vi ger klona fimloj och rista böjnen nu. Woo! Vi rista tär och hoppa så fram. Vi ger klona fimloj och rista hönnen. Rista hönnen. Rista hönnen. Vi ger klona fimloj och rista hönnen. Vi rista där och hoppa så. Vi ger klona fimloj och hoppa högt. Hallå! Vi hoppar högt. Vi hoppar högt. Vi ger klona fimloj och hoppa högt. Vi hoppa så fram. Hurra! Hallå! Sigurd Barrett! Bjarne Gunnarsik och Klara Fimløjk. Ej. Kære venner, vi har et sidste nummer tilbage. Men faktisk, så er det et nummer, som jeg måske tror, I kender. Det hedder Ola Rittararose. Og når vi har spillet den, så er koncerten færdig. Men I kan selvfølgelig sige ekstra nummer, ekstra nummer. Og hvis I siger det, ved I hvad så? Så spiller jeg ikke. Spiller jeg det ekstra nummer for jer. Og hvis I ikke siger det, ved I hvad så? Så spiller jeg 2. Men her kommer Oliver Rittararose, og med den, tak for en fantastisk koncert! Woo! Thank you.